Eholm, hvad synes du om 15. spillerunde her? Det må man sige har været godkendt. Nej, det var jo super. Starte med at vinde lørdag efter en fuld fortjent sejr. Og så kunne sætte sig tilbage i sofaen og se de andre resultater tikke ind. Alle sammen, som var nogen, der lige efter bogen forhold til os, så det var dejligt. Det er helt vildt fantastisk. Altså. Det var helt vildt fedt at vinde heroppe en lørdag og så kunne sætte pres på dem. De andre hold i første division, og så har alt bare flasket sig for sig i den her runde. Det var helt vildt fedt, at jeg sad selv og så to af kampene på samme tid, så det var en fornøjelse at sidde og se på. Ja, det er en fornøjelse, helt klart, og det er fuldt fortjent. Altså, indtil videre har vi været det bedste hold, synes jeg, og jeg håber selvfølgelig, at vi kan blive ved i de næste tre kampe, så vi kan ligesom holde placeringen og holde godt forspring her, når vi går på vinterpause, så det er bare enormt dejligt. Jamen, der er ingen tvivl om, at 15 spillerunder har flasket sig lidt for os. Vi får en sejr hjemme over Brøndshøj, som jeg synes er fuldt fortjent. Og så kan man sige, at de andre resultater, dem kunne vi jo ikke have skrevet bedre.